Vi har haft en rimelig lang ferie med en lille måned og sådan. Men det er dejligt at være tilbage. Det er hårdt, som det skal være, men overordnet er det dejligt at se stab og pigerne igen. Okay, vi var igennem test i går, og jeg synes, folk har lavet deres arbejde derhjemme. Mm. Og det var altid godt. Så starter vi på et rimelig godt niveau. Og så ved man jo, at preseason her i januar, det er hårdt arbejde, og det er mange løb. Så vi skal nok komme i topform, det er jeg sikker på. Det gør de i hvert fald alt for. Nu har vi jo en lang opstart, hvor vi lige skal have spillet os sammen igen. Vi er spændt på, hvad der kommer af træner, og hvordan det take bliver på holdet. Og ellers så ser vi sindssygt meget frem til pokalen, som er noget af det, hvor vi virkelig kan få lov til at spille forhåbentlig noget metal. Og så er der kun et sådan overordnet mål, og det er, at vi skal være top 2 i kvalen, så vi er tilbage igen i kvindeligaen.